Ja. Hej, og velkommen til den her video her. Det jeg vil gøre nu, det er virkelig mærkeligt. Jeg ved ikke hvorfor jeg kom på ideen, skal vi ikke lave noget vildt mærkeligt? Så det jeg vil nu, det er, at jeg vil skrive hej på hovedet, fordi det er ligesom det, jeg kommer til at skulle gøre i den her video, at skrive på hovedet. Så det er mig, der skriver hej på hovedet der. Og det jeg vil fortælle om nu, det er, at jeg skal til Dansk Netparty. Og Dansk Netparty, det vil jeg gerne kalde det er DNP, fordi jeg er vildt dårlig til at skrive på hovedet. Og jeg gør det bare sådan hurtigt. Jeg har ikke øvet det inden, så jeg ved ikke, hvor god jeg bliver til det her. Men Dansk Netparty, det kommer jeg til. Og det ligger i Thyregod. Jeg skriver lige med blokbogstaver, altså en stor bogstaver her, ikke? Fordi det er i Thyre. Shit. Okay. Thyregod, I ved, der, ikke? Det ligger sådan cirka, hvis jeg nu siger, at næsen af Danmark ligger her, så går den ned. Fuck. Så går det op her. Så går vi ned der, så ligger Aarhus hernede. Det er Aarhus. Og så ligger det hernede. Ude for papiret. Så ja. Det er faktisk der, jeg skal til, ikke? Nu kan I sige, nu er det tegnet igennem, det vidste jeg godt, det vil gøre, så derfor har jeg flere papirer med. Og det, som vi, det vi skal, jeg skal spille. Jeg skal spille rigtig mange spil, og jeg skal møde jer. Så I må gerne komme. I skal faktisk komme. Det er et must, så det skriver vi lige her. Det er et must. Fuck. Det er et must, kan I se. Og det I skal, det er... Vi skal spille, og I skal møde mig, og I skal så videre. Men det hele, det foregår den... Det er et 7-tal. Okay, det hele foregår den 17. og... 2... Bå, ja... Ja, det starter klokken 16. Det kan jeg sagtens skrive. Er det rigtigt? Det ved jeg ikke, om det er. Og det er frem til den 19. Det er egentlig, det skal vi faktisk lige have 17. til den. Fuck. 19. Ja, ikke? Det skriver vi der. Og ja, det er så dertil til klokken... Fuck, jo. Jo, find det. 12 den dag der. 12. den 19. ikke? Så det er vildt professionelt, det er jeg gang i. Det er faktisk i efterårsferien. Det er bare lige så I ved det. Så I har tid til det. Det er hvis I skal sige det til jeres forældre og sådan noget, ikke? Så skal I sige det i uge 42. Og der har I ferie, så I skal have lov. Og hvis I ikke får lov, så skal I bare begynde at skrige. Så ja, det skal I faktisk. Hvis de siger, at I ikke må, så skal I bare begynde at skrige. Det gør jeg i hvert fald altid. Så bare skrig for fuck's sake, altså. Hold kæft, hvor er jeg god til det der. Men, ja. Det, der kommer faktisk en masse andre. Jeg gider ikke at nævne alle sammen, fordi jeg kan ikke huske alle sammen. Men jeg ved i hvert fald, at der kommer en vis... Potter XD. Det skriver vi lige herovre. Okay, der kommer også en Mr. Vazier. The man himself. Så kommer der en, jeg mener også, der kommer en Toast. Der kommer en Toast. Jeg er ret sikker på, der kommer en Toast. Toast. Fuck de der S'er der, dem er jeg vildt meget i tvivl om. Fordi man skriver på hovedet, det er fucking svært. Og hvem kommer der mere? Der kommer... Jo, der kommer Josh. Josh kommer også. Så Josh, han kommer. Så kommer der... Hvem kommer mere? Der kommer også Mathias med, mener jeg. Jeg kan ikke huske, hvad han hedder, men han hedder Mathias. Så... Matt, kalder jeg ham. Og så kommer der også... Jeg mener, der kommer en, der hedder Diego. Jeg har aldrig mødt ham før, men det bliver da spændende. Fede Diego. Tror jeg. Er det ikke sådan der? Ja.
Ja, det var stort set det. Jeg har ikke forberedt så sygt meget til den her video her, fordi jeg er syg og så videre. Men I skal komme. Der er ikke noget valg der, så det skal I faktisk. Så det er egentlig det. Så jeg håber, I vil komme og gå ind på deres hjemmeside. Det skal I faktisk. Hej Mark. Vil du være med i en video? Ja. Det må du gerne. Vil du med til netparty? Vil du ikke være med til netparty? Netparty? Ja, vil du ikke være med til netparty? Netparty? Ja, netparty. Netparty? Dansk netparty. Hvad er det? Det er den hjemmeside, du skal gå ind på, Mark. Until you find your way back home.